Lige nu er vi faktisk på vej hen til Vandal Landsby, og det er fordi, at det er blevet opdateret, ligesom Fort Pinta, Sælugle Vingård og sådan noget. Så det tænker jeg, vi bare skal gå ind og sådan tjekke på, og what the fuck, det er blevet flot. Ej, nej, nej, hvor er det flot. Og jeg har ikke set det nu, så det er også lidt chok for mig. Ej, hvor er her flot, prøv lige. Ej, nej, hvor er det flot. Og man kan også købe nogle grise. Hvad koster det? Ja, det koster da godt. Men vi skal lige rundt og tjekke byen. Okay. Her har vi selvfølgelig... Ej, hvor er det blevet flot. Okay. Standen, den er blevet mega flot. Okay, så når vi lige har tjekket hele byen, så tænker jeg, at jeg giver sådan en karakteragtig. Ja. Ej, hvor er den her café egentlig blevet fucking flot, mand. Ej, jeg elsker det nye. Undskyld, jeg binder. Så er det mega flot. Okay. Ja. Den der, synes jeg, ligner lidt normalt en shop der. Ej, det her. Ej, hvor er det flot, mand. Ja, jeg er forelsket. Jeg synes også, brun, den er også blevet forandret. Og wow, hvor er det blevet flot, den forandret. Den kommer glas ind. Wow. Ej, hvor er det hus derovre. Mega flot. Der er selvfølgelig sådan, jeg kigger. Jeg er sådan mega, wow, wow, hele tiden, I know. Men det, wow, hvor er det flot, mand. Ej, hvor er det flot, ej, hvor er det flot. Prøv lige at se, hvor flot det er. Nå, men yes, det var sådan ligesom alt for den her video, kan man godt sige. Når vi ligesom tjekker hele byen. Men jeg tror, jeg giver den sådan ud 1 ud af 9, så tror jeg, nej, 1 ud af 10, så tror jeg, jeg giver den 10. Jeg synes, det er virkelig flot forvandlet, og jeg elsker det. Ej, hvor er det flot. Men tusind tak, fordi I kan se med den video. Det var en kort opdatering, I know. Men ja, håber, I kunne lide. Vi ses.